velkommen til. I dag vil jeg så filme en video med Hearthstone. Det er den 24. december præcis. Så hvis I har set mig på Jonas Scooter, så er jeg blevet hacket. Så, men i hvert fald. Jeg render ind og spiller. Jeg spiller mest med Hunter, men jeg tror jeg vil lave et dæk til Mage. Jeg har bare købt en Mage. Jeg gad bare ikke at købe Rory. Jeg hader Rory. Og det er det nyeste kort jeg har vundet. Jeg skal lige på Legendary først. Legendary. Kommer den overhovedet? L-E-G. Legendary. Seriously? Okay, den driller. Så må jeg bare finde en. Jeg skal Ragnaros og Firelord og Kil'Thuzad. Ej, blast. Jeg vil også godt have en enkelt. Den skal også have. Den skal også have. Og så lægger ud, så snupper jeg sådan. Jeg vil ikke have den der med i, ved grund af. Jeg bruger ham ikke så meget, men han er temmelig god. Da jeg spillede mod Kil'Thuzad i Naxxramas, så ved grund af ham, så vandt jeg. Faces Manipulator. Det her, det er det sidste kort, jeg lavede. Og jeg har 12 kort. Everyone, get me here. Jeg elsker de kort. Ja. Jeg tror nok heller snart hjem. Og så er jeg lige et par secrets. Og jeg skal også lige have en. Den er den væk på. Men jeg har taget lidt, så jeg kan trække nogle kort. Jeg skal have nogle billige kort nu også. Jeg har problemer. Jeg skal have en mirror image med. Er der et kort, jeg ikke får brug for? Jeg plejer ikke rigtig at spille med det her kort, så det kan godt undvære. Nu skal jeg have et billigt kort. Så det er en mane. Jeg var væk. Koster en mix 2. Okay, jeg ikke give dem nogen navn. Men i hvert fald, så det her mit dæk. Så må jeg prøve at se Custom Mage 2. Så tager jeg bare en normal her. Og rykker til rank. Jeg tager bare en ganske almindelig. Nå men. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Ja, nu. Undskyld, hvis min computer den lægger lidt. Men jeg sidder ikke på den computer, jeg plejer at sidde på. Nu kan jeg ikke se min mus. Nu kan I se den. Okay. Ja, det. Kom nu. Endelig. Men det er den 24. december, så jeg må hellere sige god jul og godt nytår. Men ikke særlig meget for at smide Fusion væk.
Men, og den der, jeg ved godt, den koster så meget, men jeg kan ikke undvære den til runde 5. Godt, jeg fik ikke Starlag, for så ville jeg have blevet sur. Nej, nu fik jeg den alligevel. Jeg hader Neutron. Hvor smed jeg egentlig ikke en Neutron i mit dæk? Hvor kan man være dum. Hvor er det her et lortedæk? Nej. Det sker bare ikke. Jeg har brug for nogle kub. Nej, hvad er det her dårligt? Nej. Nej. Nej, tak. Nej, tak. Jeg filmer til YouTube. Jeg har ikke tænkt mig at give op. Jeg kan godt sige med det samme. Jeg har tabt. Det er lortedæk, jeg har lavet. Nej, nu booster han knife juggler. Nej. Jeg kunne godt bruge et for. Ved du hvad, jeg har tabt. Jeg kan umuligt vinde her. Høj. Det er godt nok længe siden, jeg har tabt så stort. Sidste gang, jeg spillede med Mage i Hearthstone, der var det, jeg spillede mod en warrior. Jeg fik ham ned på 1 liv, og han havde 13 armor og 30 liv. Det vil faktisk sige til, at han havde 100% fuld liv. Bare med ekstra til. Han havde 43 liv, og i løbet af kampen healede han kun 1 gang. Nej. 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 Værsgo. Hvor var det der dag? Det var et kæmpe noget. Det var et dårligt dæk. Det dæk skal jeg helst have ødelagt. Nå, det er længe siden jeg har tabt så stort. Men I kan skrive i kommentaren, hvem I vil have, jeg skal spille mest med, når jeg filmer her. Og min mage, den er også kun level 28, men min Hunter er level 30. Nå ja, jeg har købt Nexramas, har jeg klaret det hele i... Se. Der har jeg klaret Alenda og Normal, men jeg har ikke klaret Heroic. League of Explorers, ja. Jeg kan ikke komme videre. Det er lidt mærkeligt. Men jeg glæder mig til at få dem der.
Men i hvert fald, jeg kan ikke komme videre. Jeg kan ikke klare ham her. Men jeg er i gang med Black Mountain. Den sidste jeg klarede i Black Mountain, det var Ragnaros the Firelord. Jeg havde Explosion Trap på, havde 10 liv tilbage. Og så havde jeg 2 Ragnaros the Firelord, en rigtig og så en Face Manipulator, jeg havde brugt på den. For at se om jeg kunne vinde. Så da jeg så sluttede min tur, den første ramte en 8-8 af hans, og den anden, den ramte lige Face, og han havde kun 1 liv tilbage, så... Hvad er jeg hul? Nej, jeg skal ikke spille mod ham igen. Jeg tager bare en ganske almindelig kamp mere. Custom Hunter. Altså tager vi den. Jeg kan ikke engang huske, hvad der er i det her dæk. Jeg kan godt lide, at jeg bare har glemt fuldstændig, hvad for nogle kort der er i det her dæk. Jeg kan ikke engang huske, om Ragnaros eller Firelord er i den. Jeg åbnede 15 pakker. Da jeg så åbnede den 12. Det første kort, jeg åbnede af dem. Golden Legendary til Charmaine. Jeg hader Charmaine. Jeg disenchantede den. Og så lavede jeg Ragnaros Firelord. Og så er det kun den der, jeg fjerner. Ragnaros the Firelord. Så havde jeg den i mit dæk. Det troede jeg ikke, jeg havde. Everyone, give me here. Bear trap. Do you like them? Do you like my secret? Imp Master. Det var nok dumt, det der. Nu når jeg tænker mig om, så skulle jeg faktisk have dræbt hans 1-1'er. Og nu kan han booste den. Og hvad så? Jeg brugte 2 mana på at få den. Jeg brugte 4 mana på at fjerne. Det har jeg intet imod. Shadow of Naxxramas. Nu er vi... Jo, du kan. Nu er vi nok hen i der, hvor de høje kort, de kom. Koster kun 15 for at smide Golden Giant. Det er ikke nok. Du kan ned og koste 0. Bare bortset fra, så har jeg ikke særlig mange liv. Det er nok ikke så godt. Nej! Han dræbte min Shadow of Naxxramas. Shadow of Naxxramas. Hvor er du? Jeg bliver sur, hvis du også dræber ham. Jeg kunne godt tænke mig lidt flere af ham. Everyone, get me! Nej, nu dræber han den første forsøg. Og får kun én i skade. Han er godt nok dum. Ui. Nu er det rigtigt, man kan bruge min hero power. Undskyld.
går ikke så godt. Tak. Nej tak. Det kan ikke lige gå højere. Hvem har det højeste kort på banen nu, hva? Den regner du ikke lige med, hva? Haha. Lala. Og så næste runde, så smider jeg Ragnar Russell fejlet. Ja, selvfølgelig. Nu vinder han. Jeg kan bare ikke klare øl for i dag. Jeg kan ikke lide Hearthstone i dag. Ellers er det Hearthstone, der ikke kan lide mig i dag. Ja. I hvert fald. Så er det alt for denne her gang. Jeg fik klø. Jeg må lige se min kort. Jeg skal lige se. Det seriously. Han er stadigvæk ikke. Undskyld, at de gør det her, men det er bare lige for at prøve. Nå. Det virkede så ikke. Nå, men i hvert fald. Så er det for i dag. Du var så den 24. december, så ja. Vi ses. Hej hej.